morgen og velkommen til den her vlog. Lige nu der er klokken 9, og vi er på vej ned til det lokale supermarked for at købe The Baguette. Tydeligvis ikke franskmænd. Så vores far der kan bo derhjemme og sådan noget, så skal vi lige ned til købmanden lige og købe noget brød og noget juice, sådan noget i den dur. Det er en dejlig, dejlig, dejlig dag. Hey pølse friends! Nej, det kan du ikke sige. Jeg kan da sige pølse friends. Lige nu der har vi spist morgenmad. Right here. Hvad har vi fået? Vi har fået frugt, vi har fået baguette, vi har fået havregryn. Look at this view. Jeg kan ikke huske, om vi har vist jer den. Wow. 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 Nu tror jeg vist bare egentlig faktisk, at vi skal i badetøjet og skifte ned og bade. Der er sådan to pools på området. Der er en stor pool, hvor der er sådan ret mange mennesker. Og så er der en lidt mere sådan afsidig pool, som var den, vi var i går. Så nu tror jeg, at vi skal ned til den, hvor der er mange mennesker. Så skal jeg ned og se, om jeg kan få fat i GoPro, fordi så vil jeg vise jer noget fra poolområdet, for jeg må ikke tage det her kamera med ind til poolen. Og jeg gad godt have nogle nice klip dernede fra, så jeg tror, jeg skal ud og have GoPro. Hey, hvad laver du? Det er noget mad. Hvad hedder mor og far Ida? De er nede i byen, og skal jeg skrive det ned? Ja. Mor og far Ida, de er nede i byen, og han er lidt, så vi laver mad, Ida og jeg. Skal I se, hvad vi har lavet? Jeg har lavet sådan en hvad kalder man sådan her, tomatsovs-agtig med en masse sådan lækker franske friske ingredienser. Mega, mega, mega lækkert. Og det hele er selvfølgelig vegan-friendly. Og her var der kogt lidt vand, så skal vi tage koge noget pasta. Og så er de gang med at skære noget til forretten. Til forretten skal vi have noget tomatsalat med mozzarella og sådan noget. Det er så ikke helt vegansk, but people like it, so. Jeg fik lov at gå ned og gå amok nede i supermarkedet, så jeg var bare sådan her. Jeg elsker at lave mad. Jeg ved ikke, om nogen af jer ved det. Jeg kunne lave mad hver dag, hvis det var. Så en af mine yndlingsting, sådan, når jeg er i andre lande, det er sådan at tjekke deres supermarkeder ud og se, hvad de har for noget friske råvarer og sådan noget. Så lækkert! Og jeg har det så varmt lige nu, for jeg bare står med kogende gryder her. We can go now. I dag har vi ikke fået blogget så meget. Vi har igen badet i poolen. Jeg har været oppe og redigere lidt. Og så har jeg snappet lidt. Det er sådan lidt, når man både snapper og blogger, synes jeg, man sådan, man føler, at man er på mange forskellige platformer, der er man jo også i princippet. Så er det sådan, jeg føler, at jeg sådan lige har opdateret jer på vloggen, men det var på Snapchat. Så det er sådan lidt underligt. You know, we're just chilling. Men vi fik ikke købt det kamera? Nej, vi har ikke fået købt det GoPro, fordi butikken havde lukket. Men jeg tror, vi gør det i morgen, hvis vi kan nå det. Og så kommer I med på det. Kan du sætte de her ud på bordet? Selvfølgelig jo. Hey friends. Okay, no. Så har vi lige siddet og spillet Uno. Jeg tabte og vandt. Og min far og jeg, vi har drukket lidt rødvin. Det er mega drunk. Jeg var nødt til at se sådan en sejt show, som ikke nogen i familien, de gad at være med til at se. Det var min mor. Og det var mega hyggeligt, at så kommer jeg tilbage, og så sidder de bare og pimper rødvin, ja, og spiller Uno. Præcis. Det er fede liv, ikke? Men vi vil egentlig bare lige sige, at vi går i seng nu. Vi filmer igen i morgen, så I kan følge med i, hvad der skal ske. Jeg sagde, jeg var blevet rød. Lige på boom. Ouch. Jeg har ikke rigtig noget farve. Jeg har bare ligget totalt meget i solen. Så det er nedsugslid, kalder man det. Men tusind tak, fordi I så med i dag. Sov godt, godnat, og vi ses igen i morgen. Hej. Du har så koldt her. Godmorgen. Hej. Hej. Hvor er der, Ida? Vi har siddet og spiser morgenmad. Jeg har spist solgryn med mysli og fersene på. Og drukket kokoschokolademælk. Det har vi alle sammen. Klokken den er 9, tror jeg. Og hvis jeg stod til mig i det Emil, så har vi altså sovet lidt videre i morges. Men min far, han kom og kildede os, så det var fedt. I dag, der skal vi bare ned og bade lidt. Og så skal vi i eftermiddag ud og shoppe. Do what we do best. So, this is life, right? Day life. Very well. Day life, day life, day life. Jeg vil meget gerne leve. Jeg kan ikke huske, hvordan den går. Hello, beautiful. Hello. So, we've just eaten lunch. Og nu er vi på vej ud for at shoppe lidt, tror jeg. Og Emil, han gad ikke rigtig mad, så Emil er oppe på værelse. Jeg tror, han tager noget bader lidt alene og sådan noget. Men mor, far og jeg og Ida, vi er i hvert fald på vej. Vi skal i Decathlon. Og i babyforretning. Og hvad er det andet? Sportsforretning. Det er Decathlon. Ja. Hej alle sammen. Lige nu der er en babybutik. Ikke? Og Julia, hun har lige besluttet sig for at købe en giraf til til Billy Mike. Det er så jo også kommende baby. Så ja. Vi er sådan lidt lidt omkring her, ikke? Der er så meget nuttet, jeg kan slet ikke. Altså, hun købte en giraf. Hun købte en giraf. En giraf til Billy Mike. Tænk nu, hvis jeg først var barn om 12 år eller sådan noget. Og så venter den. It's fucking weird. Jeg var så det er totalt totalt. Jeg vil gerne have den der. Den er faktisk også nuts. Nu ved jeg ikke, om man kan se det.
den brune. Den der. Brune elefant. Cutie. Yes. Ja. Nu har hun også taget nogle servietter til Bebsen. Det er stofblæger. Skal vi servietter? Hey, jeg kan rigtig godt lide den der lille fine cardigan. Og så er lidt nuts. Kan I lide det? Stop. Butikken hedder Bebe. Nå, Bebe. Det er fandme tæt på. Nå, det var bare lige det lille opdatering. Lille opdatering fra den her Bebe-vlog. Bye. Nu er vi nået op til kassen, og hvad er du fundet frem til? Jeg skal have en giraf til Billy Mai, og en lille fat til Billy Mai. Life. Mm-hmm. Vi skal måske også lige tilføje, at den eneste grund til at være herinde, det er altså ikke for at købe ting til Billy Mai. Det er fordi, vi skal have en lille babykusine, så vi er lige ved at købe nogle ting til babykusine. Og det der Billy Mai, ikke? Det er altså fordi, jeg vil gerne have babypiger, ikke? Jeg vil rigtig gerne have tvillinger. Og så de navne, jeg godt kan lide, det er Billy Mai, Sally My og Ava Lua. Så. Men jo, hun har haft mange sådan faser. Altså, hun har sagt lige siden, hvad, lige sådan 9 år gammel, har du altid sagt, så skal mit barn hedde det og det og det og det. Ja, men du har haft alle mulige mærkelige. Nej, men den skal. Vi kan aldrig være sikre. Vi kan aldrig være sikre. Nej. True. Nej. Hallo. Billy Mai. Billy Mai. Eller Sally My. Jeg vil bare gerne have et barn, der hedder Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis jeg får en dreng. Fordi det er sådan, at jeg har ikke nogen drengnavn. Jo, jeg har Atlas. Det er det eneste. Atlas, der er mega nuts. Vi har lige været i Decathlon. Decathlon. Og vi øver os tydeligvis stadig på vores franske. Jo, ja. Ja. Han vil være med på videoen, han lige så vinket. Jeg tror, vi er ved at blive kørt ned. Nå, jeg har købt en bikinitop, og Ida, hun har købt en bold. Jeg har købt en yogamatte, og så har vi købt, hvad hedder de her? Powerade. Powerade. Det vil man kalde dem Gatorade, jeg ved ikke hvorfor. Powerade, dem fik vi altid som små, når vi var i Decathlon. Og Decathlon er sådan et stort sports. Sted. Og vi var altid som små, fordi mine forældre de er sådan obsessed med fodbold, og der var bare så mange mennesker, der gerne ville se sportsting, og jeg var bare sådan lidt, de har magtet, ikke rigtigt? Og Julia var den, der fik allerflest ting derinde. Ja, i dag. Men da jeg var lille, der havde jeg været i sportsforretninger. Det er så sjovt. Der er faktisk en fact, som I aldrig nogensinde vidste om Julia, som I lige får. Åh oh, nej. Julia, hun elskede spider-ting. Det var lille, så sjovt. Så når vi var, måske vi har været sådan der 2 timer eller sådan noget der i sportscentret, så Julia bare sidde og prøvede spider-støvler og de der. Ej, det var ikke spider-støvler. Jeg elskede sådan nogle ting. Jeg blev virkelig fascineret af sådan nogle ting, der kunne sådan foldes ud og være praktisk. Okay, spider-ting. Ida, Ida, Ida. Oh, Mayday. Okay. Hvor blev Gatorade'en af? Skal I se, om den smager af barndom? Åh, oh, nej. Det er mere det der med, at Jeg også like at, mm. Altså, hvis ikke, men sådan jeg bare kunne have hørt om 4, og sådan, der siger det. Mærker godt, ikke også? Mega brød. We are back, looking at baby clothes. Nu må jeg sætte lige, jeg tror, jeg er vanvittig. Når vi kommer tilbage til Carrefour, og skal til at kigge på babyting og sager. For the baby. Yes. Vi ser noget rocker nuttet, hvis det er overhovedet et ord. Prøv lige at se. Nutsi Mac Nutser søn. Prøv se her, det bliver en lille december baby. Prøv se sådan en lille Lige nu, der vil vi bare lige capture et moment. Ja, vi var i Decathlon, og jeg skulle prøve bikinitruser. Og så har jeg så bare taget mine shorts forkert på. Jeg synes også, de så lidt underlige ud. Så det her, det er mega altså røven der foran. Bagfølgelig, der har hun de der pongponger på asen. Fedt liv, ikke? Nu skal vi op til Milosmanden, som har ventet på os. Og skal spise. Yay! Okay, vi var faktisk på vej ned for at spise. Men jeg glemte at tage mig mit vloggenkamera, så jeg måtte lige rende tilbage og hente det. Jeg tror, fordi det er så lang tid siden, jeg sidst har vlogget, så glemmer jeg så nemt mit vloggenkamera, for det falder mig ikke lige naturligt, at jeg skal huske det hele tiden. Det er der i Manchin, og vi bor op ad sådan 40 millioner trapper. Ja, og jeg har ikke løbet lang tid, så. Okay, vi har lige photoshoot happening. Og Cutie Mac Cutersens. Ej. Må vi høre, hvordan det er, du vælger dine restauranter? Emil, han vælger sine restauranter. Ikke for, hvor lækker maden ser ud, eller hvor fint stedet er. Det er ud for, hvor lækker servitrisen er. Så det er jo et fedt liv, ikke? Har du scoutet nogle lækre servitriser endnu, Emil? I morgen skal vi have på den her pizzeria. We are having a chill-out moment, der. Mm-hmm. Vi sidder alle sammen, alle 5 røve på en bænk. Fordi den restaurant, vi er med ind på, der vil vi gerne have plads sådan udenfor. Og det er vi først for om 20 minutter, så nu så vi lige chiller og ser solnedgangen. Hvis der var en sol her, øver. Der er der solnedgang. Ah. Ej, det er altså halv solnedgang. Det her, prøv at se her. Det er super der. Det er, når der er sådan det der lys og sådan miu, miu, miu. Vi skal have en... Hvorfor er der så grim? Jeg tager det der med, det ved du godt, ikke? Hej. Vi siger hej til vloggen. Ja, fantastisk. We met some Nutsi Francis. They were very nice. Nice. They were nice. Ej, hvor er det mærkeligt. Jeg skal ikke have vin i dag. Jeg skal bare have en øl. Jeg skal vin. Vi har ikke glas. Sådan.
Zealand. Nu er vi kommet på restauranten, og vi har lige bestilt rosévin, and I'm so excited. Og mor og far, de skal have muslinger, sådan seriøst en grøde med muslinger. Jeg kan prøve at vise jer, når den kommer. Så har vi lige fået drikkevarer. Og så chiller den med, hvad du får fra? Øl og vin og... Smager den fint nok, den der? Prøv smagen, og så skal vi lige bedømme. Så skal vi lige bedømme, hvad den smager. Hvordan smager den? Godt. Den er god. I like it. Er den droget? Den er droget. Den er sur. Du kan bare gøre lige den. Jeg gør lige den. Yes. Mom har fået muslinger. Far også fået muslinger. Må vi se det? Wow. Ew, it smells like the ocean. Det smager, dufter fantastisk godt. Hvad for det er det? Dilma. Ja. Sig hej til vlog. Hej. Perfekt, super. Vi er lige måde. Okay, nu er vi på den café. Er du okay? Nu er vi på den café med det gule tag, som awesome. Ja, det her jeg altid gerne ville være sådan lille, fordi jeg så altid mine forældre, de havde den her en cocktail med sådan en papegøje på, og jeg ville altid gerne have en. Så nu har vi lige fået manden til at lave en tequila sunrise med en papegøje. Normalt så lader de milkshakes i dem, men nu vil lave din tequila sunrise. Så det er så sødt, at han kom lige ud og viste den. Og jeg glæder mig så meget, at det er min livsdrøm, okay? Forældre, de vil lige gå en kærlighedstur, så jeg skal lige passe de små fede her. Ida og jeg, vi skal have en drink, og Emil, han skal have en virgin pina colada. Jeg har fået min papegøjedrink, som jeg har vel haft i så mange år. Og det smagte jeg for en lille tequila sunrise i en lille papegøjeprint. Julen har ventet siden 2008 på den her gang. Og hun er meget lykkelig, kan jeg godt fortælle jer. Men jeg tror slet ikke, I forstår, hvor glad jeg er. Der var sådan, jeg så min mor og Rikke sidde og drikke den, sådan to voksne kvinder. Jeg var bare sådan, det var mig, der havde fået lov at drikke en lille papegøjeprint. Yay! Jeg er sådan så happy. Og Emil, han drikker en helle. Jeg drikker en helle. Helle? Jeg skulle da kaktusen bare. Det var med i livet, mand. Alle bitte med hjemme. Og jeg er bare på sådan en lang læbe, og jeg er herrestolt.